Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet, der er fuld gang i testkampene rundt omkring i Europa i foråret for de kommende VM-kvalifikationskampe. En af dem skal kamp, det er de forsvarende verdensmestre, nemlig tyskerne. De varmer op til deres titelforsvar i en testkamp mod Finland. Er det en, er det en klar tysk sejr? Det vil jeg tro. Altså, det vigtigste ved den kamp, det er selvfølgelig, at der er en reserveholdsspiller fra Manchester United, som spiller sin sidste kamp øh, for Tyskland, Schweinsteiger, øh, som får en afskedskamp, og det bliver jo selvfølgelig det, som det kommer til at dreje sig om. Men, men jeg tror også, at der kommer rigtig mange unge, sultne spillere, som, som tegner den næste generation af tyske spillere, som får chancen i den her kamp, og så ryger de måske ud til kampen mod, mod Norge. Men jeg tror, at Tyskland kommer til at vinde. Jeg tror, det kommer til at vinde klart. De kommer til at vinde til 0. Finland er dårlige. Finderne er dårlige. Jeg har også noteret mig den der relativt pæne tilbagebetaling på cirka 1,8 i øjeblikket på et uh, tysk sejr, uden at uh, Finderne får scoret. Han har lige mente, at Finderne har altså spillet en god håndfuld kampe her i 2016, har blot scoret et enkelt mål, og jeg tror også, når de kommer en tur til Tyskland, så tror jeg, at det bliver det bliver lidt for svær opgave. Så en uh, tysk sejr til 0. Ja, det kan jeg godt se. Uh, der bliver eksperimenter i stor stil fra landstræner Joachim Löw, Flere, det er allerede nu programmeret at flere af de her unge U23-stjerner, der fik sølv ved, ved, ved OL, Julian Brandt, eksempelvis Max Meyer, de får spilletid fra starten på bekostning af, også fordi tyskerne har mange skadespillere, en Gündogan er væk, en Reus er væk. Så lige bortset fra, at det hele kommer til at gå op i, ja, at det er farvel til Basti, farvel til der, der kapitæn, så ligger det også i kort, at det skal være en relativt sikker tysk sejr. Jeg har dog lige et fun fact. De her to hold, de har i EM og VM-kvalifikationen, mellem 2001 og 2009, der har de mødt hinanden fire gange. Alle fire kampe er endt uafgjort. Men det er første gang i mange, mange år, at de møder hinanden i en testkamp, og så stor styrkeforskel, som der ligesom er nu, så tror jeg ikke, at uafgjort det ligger i kortene. Jeg tror, I har ret. Mikkel især, finderne er virkelig dårlige, og uanset hvad for et tyskerne sender på banen, så bliver det fest og farver i Bastis sidste kamp. Tyskland kommer til at score mere end to der er mål. Det var den modellingen her for os. forklare for til hjemmeholdet Tyskland, når Finland gæster.